Vi bevæger os meget i Afrika, hvor vi har været i mange år, og der er vi i gang med mange offentlige projekter også, hvor der er NGO'er med, og der er universiteter med, og der er private virksomheder med. Og vi arbejder sammen med mange danske organisationer, men der er faktisk kun Access to Innovation, der har den her dækning, hvor vi arbejder ind i de forskellige områder. Vi har ikke ressourcer til at lave ansøgninger, og det er Access to Innovation rigtig god til. Og så er det meget konkret over mod forretningsverdenen.